Hej drenge og piger. I dag der er jeg blevet tvunget på kursus endnu en gang. Men for jer gør det jo ikke så meget, fordi I skal jo sådan set bare sidde og knokle i jeres grupper. Så I kan forberede jeres ting til børnehaveklasserne. Jeg vil bede jer om at huske på, at det er meget, meget små børn. Så husk hele tiden at få varieret jeres stof. Lav det kreativt. De kan ikke læse. Husk også på det. De er gode til at afkode billeder til gengæld. Man kan finde på alt muligt. Tegne, bygge, udenfor og lave noget aktivt. Det må I også meget gerne. I må også gerne lære dem ord, hvis I vil lave en lille ordbog til dem. Sådan nogle ting. Ikke at I skal lave en ordbog til dem, men at de selv kan være med til at lave en ordbog. Det her med at tegne nogle ting og så skrive ordet nedenunder. Sådan enkelte ord, det kan man sagtens hjælpe dem med. Men hvis I har nogle spørgsmål, så dem er der på Snapchat. De kan snappe mig spørgsmålene her i løbet af dagen, og så skal jeg gøre alt, hvad jeg overhovedet kan for at svare tilbage så hurtigt som overhovedet muligt. På Snapchat, der kan I tilføje mig med navnet Luluip. Og det er sådan set bare at give den gas, spørg endelig løs. Husk, på fredag, der skal jeg have jeres lister for, hvis der er nogle ting, I skal bruge. Det vil der jo højst sandsynligt være noget farver, papir, spande, kasser, hula-hop-ringen, bolde, hvad I end skal bruge. Skriv det ned, og så send det til mig allersenest på fredag, fordi ellers så står man selv for at skaffe det. Og husk hele tiden her for øje, hvad er det, I gerne vil lære eleverne? Hvad er det lige præcis, I gerne vil have, at de skal få ud af jeres undervisning af dem? Som jeg tror, jeg har fortalt de fleste af, men vi tager den lige igen for, at alle ved det. Så får I eleverne i små grupper. Så hvis man er 2 stykker sammen, så får man 2-3 elever, og ikke mere end det. Og I skal altså stå for at kunne køre noget undervisning for dem i 90 minutter. Så det er hardcore, men jeg ved, I kan klare det. Ha' en rigtig god dag. Hej.